Nej, men så bliver du så en dreng. Ja. Ja. Det hoved, der er her. Så. Han skjulte det ikke. Min yndeste ønske er at bo tæt på min familie så meget som muligt. Nu er det på plads, jo. Ja. Mit største ønske er, at han kunne få lov til at bare bo på et asylcenter i nærheden af mig. Situationen er sådan, at man skal jo søge, om han kan komme herover 5 dage før. Og det er umuligt at vide 5 dage før, man skal føde, at nu er det nu. Jeg skyder på 100%, jeg kommer til at miste det der oplevelse i hvert fald. Jeg kan heller ikke se mit barn, der begynder at kravle, eller begynder at spise, begynder at gå, alle de her ting. Man mister så faktisk stort set alt. Alt ved et barn. Man kan jo få det meget nemmere ved, at han også er i nærheden, for at barnet også har den faderrolle i sin dagligdag. Selve opholdstilladelse er jo slet ikke, hvad vi går efter. Vi går efter, at han simpelthen skal være tættere på mig, så han kan være en større del af vores liv. Det er bare simpelthen umenneskeligt, det der. Jeg er gift, jeg venter et barn over. Hvorfor kan jeg ikke bo tæt på min familie? Radio 24/7. Det originale taleradio.